Jo mere du snakker, jo mere hjælper du. Med Vimobil gør du noget ekstra, uden at det koster ekstra. Vimobil skal ikke tjene masser af penge til udenlandske ejere eller kapitalfonde. Vimobil sender i stedet pengene til foreninger, fonde og organisationer i Danmark. Vi danskere taler i mobil for ca. 12 milliarder om året. Hvis Vimobil fik 1% markedsandel, vil det betyde, at Vimobil kunne sende ca. 12 millioner kroner videre til organisationer og foreninger om året. Vimobil giver op til 12% af dit forbrug til et godt formål, som du selv vælger. Tænk over det. Og vælg med hjertet. Og husk, det starter hos dig.